Biotiske faktorer. Sne. Redegør for abiotiske og biotiske faktorer for plantevækst. Et økosystem kan være en sø, en skov eller en hede, men man kan også se hele jorden som et økosystem. De fysiske og kemiske forhold kan variere i miljøet. Det kan være variabler som temperatur, fugtighed, nedbør, lys eller jordens struktur. Disse forhold kaldes de abiotiske faktorer. For at kunne overleve på levestedet skal planten vokse og formere sig under de abiotiske forhold. Udover at skulle kunne vokse og formere sig, skal planten også kunne konkurrere med de andre planter. De højere planter vil fx skygge for de lavere planter. I tør jord vil planterne med effektive rødder være bedre til at konkurrere end en plante med de mindre effektive rødder. Planten med de effektive rødder vil vinde kampen om vandet. Der er også konkurrence om at være god til at forsvare sig eller mod at blive ædt. Planterne er det første led i fødekæden og kaldes også for primærproducenter. Konkurrence og græsning er eksempel på vækstfaktorer, der skyldes samspillet mellem de levende organismer. De kaldes de biotiske faktorer. På denne figur vises samspillet mellem de abiotiske faktorer og de biotiske faktorer. De abiotiske faktorer som f.eks. lys, vand, temperatur, pH-værdi og næringsstoffer påvirker konkurrencen mellem de forskellige primære producenter. Træet på figuren er høj og skygger for græsset, som er nede på jorden. Derfor vinder træet konkurrencen om lys. En del af planterne spises af planteædere. De kaldes for primære konsumenter. En primær konsument, f.eks. en hjort, græsser. Men hvis der er for mange hjorte, overgræsser de. Hjortene formerer sig for unger. Nu er bestanden steget. Det betyder, at der ikke er nok græs til både gamle og nye hjorte. Derfor er der en sammenhæng mellem ulven og hjorten på figuren. Ulven holder bestanden af hjorte nede, da de spiser hjorte. Ulven æder planteædere, altså hjorten, og det kaldes for sekundære konsumenter. Forklar plantens overlevelsesstrategier i det kolde klima. Osmose. For at en plante skal kunne overleve i en snelejr, er der nogle barrierer, som planten skal kunne overvinde. Planten skal kunne modstå stress. Den skal være modstandsdygtig over for sygdomsfremkaldende organismer, f.eks. sneskimmel. Den skal kunne spire hurtigt og blomstre på den tid af året, hvor sneen er væk. Dens årlige nettoproduktion skal være tilstrækkelig til at tillade en livscyklus, danne reserver og sikre formering, enten kønnet eller ukønnet. Nettoprimærproduktion, også kaldet NPP, er tilvæksten. Det vil sige plantens samlede fotosyntese minus respiration. Altså NPP er lige med BPP minus R. Planten har forskellige metoder til at komme igennem den kritiske fase, hvor sneen smelter. Planterne kan forblive grønne hele vinteren, ligesom alpelokken. De kan forblive grønne, men deaktivere fotosyntesen i perioden efter snesmeltningen. Det gør f.eks. tyttebær. De kan starte bladudviklingen før snesmeltningen og begynde at blive grønne og lave fotosyntese umiddelbart ved afsmeltningen. De kan overleve som frø og spire ved eller lige efter snesmeltningen. På den måde undgår de nogle af problemerne ved pludselig udsættelse for liv. Osmose kan også bruges som en overlevelsesstrategi. Osmose fungerer ved, at cellen er fyldt med vand. Alle livsreaktioner og transporter sker altså i en vandig opløsning. Nogle af transporterne i cellen sker af sig selv. De kaldes de passive. Andre kræves energitilførsel. De kaldes de aktive. Osmose er en af de passive mekanismer. På denne figur ses, at der er for mange molekyler på den venstre side af cellemembranen, i forhold til hvor mange der er på højre side. Molekylerne kan ikke komme igennem membranen. Derfor skubbes i stedet vandet gennem membranen. Dette bevirker, at vandets koncentration bliver ens på begge sider af membranen. Osmose er altså transport af vand over cellemembranen, så koncentrationsforskellen bliver udlignet. Hvis der inde i cellen er for mange proteinagtige molekyler, vil vandet uden for cellemembranen komme ind i cellen for at udligne koncentrationen. Det mest oplagte vil måske være at skubbe de overskydende molekyler over på den anden side af membranen, men dette kan ikke lade sig gøre. Vandet kan komme igennem cellemembranen, men det kan enzymer, proteiner, sukker og fedtstoffer ikke. Osmose som en overlevelsesstrategi. For arktiske planter er det nødvendigt
at de i løbet af få timer har fuld frostresistens. Frostresistens er evnen til at overleve temperatur under 0. Planters frostresistens afhænger både af plantens alder og voksested, men de forskellige dele af en plante har også forskellige evne til frostresistens. En plante kan ikke tåle, at det vand, der findes inde i cellen, fryser til is. Planten kan til gengæld godt tåle iskrystaller uden for cellemembranen. Det er her osmose kommer ind i billedet. Som sagt kan planten ikke tåle, at det vand, der findes inde i cellerne, fryser til is. For at undgå disse krystaller inde i cellen, sendes vandet uden for cellemembranen. Vandet kan derfor trækkes ud af cellerne via osmose. Når vandet befinder sig uden for cellemembranen, er i det intracirkulære rum, og temperaturen er lav, dannes der iskrystaller. Så falder koncentrationen af vandet udenfor, og mere vand trækkes ud fra cellerne. På figuren ses en celle, cellemembranen og en cellevæg. Vandet trækkes ud fra cellen, og der dannes iskrystaller uden for cellen, sådan så cellen bevares intakt. Om vinteren på Arktis har sneen stor betydning. Snedækket forhindrer, at knopperne udtørrer. Det er derfor lettere for planterne som pudevækst og dværgbuske at leve de steder. Mange planter overvintrer som jordskorpeplanter eller jordfladeplanter. Planterne udnytter, at der er en højere temperatur nede ved jordoverfladen, hvor snedækket beskytter og holder på varmen. Nyfalden sne er bedst til at holde på varmen, fordi der er mere luft og det er mindre kompakt end gammel sne. Dette giver god mening, da vi kan perspektivere det til vores hverdag. Hvis man tager en sok på, som udfylder en hel vintersko, så er der intet luft rundt om sokken, og dermed er der ikke noget luft omkring at varme op. Det gør, at fodens varme strømmer direkte ud i skoen og derved væk, fordi der ikke er noget luft rundt om til at varme op. Hvis man nu tog en sok, som ikke udfylder hele vinterskoen, ville der være mere luft rundt om sokken, og dermed ville det være mindre kompakt. På den måde kan foden varmes op. Det samme princip med nyfalden sne. Som sagt er der mere luft omkring nyfalden sne, og derfor er nyfalden sne bedre til at holde på varmen end en gammel kompakt sne. På figuren vises en række af knoplivsformerne, hvor man kan se, hvilke skud og foryngelsesknopper, der overlever om vinteren. På figuren er den grønne del af planten den del, som overlever i frosten. De 4 planter i midten er de planter, der kaldes jordflade og jordskorpeplanter. Det eneste, der overvinter på disse planter, er delen nede ved jorden, da de udnytter den lidt højere temperatur ved jordoverfladen. Planter kan også forhindre udtørring ved at have mange hår på bladene, stængler og ved at have indrullet bladrand. Bladene krøller sig sammen og skaber et lille rum, hvor der bliver skabt fugt. Diskuter sneens funktion for plantens overlevelse og vækst. Snedække er en stærk plantefordelende faktor. Den plantefordelende faktor er de forhold, der gør, at sneen både kan være en begrænsende faktor og en beskyttende faktor. Sneen påvirker de abiotiske faktorer, og dette har betydning for, hvilke plantearter, der kan leve der. Sneen kan også være en begrænsende faktor. Sneen begrænser plantens opfangelse af lys. Hvis der er en plante, som kun får sol 3 måneder om året, skal den nå at lave sukker nok til hele året på de 3 måneder. Sneen begrænser plantens fotosyntese. Sne forkorter vækstsæsonen, da det begrænser lyset til planten. Sne kan også lægge sig som en beskyttende dyne over vegetationen, altså planten. I den tempererede zone kan der være 300 dage om året med snedække. Sneen beskytter imod meget lave temperaturer, udtørring, frostskade og solskade. Sneen isolerer mere, jo lavere densitet den har. Den temperaturisolerende effekt kan være meget stor. For eksempel kan temperaturen i luften være minus 33 grader, hvor under et snedæk på bare 35 cm kan temperaturen være helt op omkring frysepunktet. Sneen isolerer altså planterne fra frosten. Ud fra dette kan vi konkludere, at sne har en meget stor betydning for planternes overlevelse. Hvis man for eksempel ser på de steder, hvor der ikke falder sne eller sneen blæses væk, kan jorden fryse i meget store dybder. Selv planter, der ikke er stedsegrønne, har planternes grønne strukturer over jorden om vinteren.
Planterne kan have grønne blade eller klorofyl i barken, som er et stof, der giver planterne deres grønne farve, hvilket gør, at planterne kan udnytte sollyset, selvom de er dækket med sne. Når solens stråler rammer sneen, vil nogle af strålerne trænge ind i sneen og blive spredningen har en stor betydning for planterne nede i sneen. Nyfalden sne isolerer mere end 10 gange så meget som gammel kompakt sne, da solens stråler bliver reflekteret i de nyfaldne sne. Dette betyder, at planter med grene højt oppe i et tykt lag sne vil få mere udnyttelse af solen, da de både vil få sollys oppefra, men også kan udnytte tilbagespredningseffekten, da der er sne rundt om plantens grene, der kan reflektere solstrålerne. På denne figur kan vi se strålingsudnyttelsens udvikling. Den røde kurve bevæger sig op og ned, hvilket indikerer dag og nat. Når den røde kurve er højest, er det midt på dagen, og når den er nede, er det midt om natten. Den blå kurve indikerer sneens dybde. Man kan se, at sneens dybde er faldet hen over de 5 dage. Den gule kurve viser, hvordan planten har udnyttet strålingen fra solen. Man kan se, at i takt med at sneen er smeltet, er stråleudnyttelsen også blevet større. Den sidste dag, hvor der slet ikke er noget sne, udnytter planten solens stråler optimalt. Planterne under sneen får tilstrækkeligt lys til at lave deres fotosyntese, det vil sige, at sneen ikke spiller nogen rolle i forhold til plantedannelsen af fotosyntese. For at opsummere kan vi konkludere, at sneen spiller en vigtig rolle for planternes overlevelse og vækst i det arktiske klima.